dagen efter kamp, det er jo typisk en dag, vi bruger på lidt forskelligt. Der er nogen, der ikke er i stand til at træne, fordi de har brugt alle deres kræfter dagen før, og måske er lidt ømme i benene og ikke har så hurtig en restitution. Nogen er måske småskadet, men der er også nogen, der sagtens kan bruge tiden fornuftigt. Vi bruger den på at lave forskellige ting, og der er nogle spillere, der kan øve specifikke færdigheder, uden det behøver at være ret hårdt. Så er der selvfølgelig spillere, der er på vej tilbage fra skade. De kan træne i en gruppe med fysen. Måske er der nogen, der skal øve noget helt specifikt, der kan træne med enten Anders Gerb eller jeg, vores målmænd, der træner med Finn. Og det er sådan lidt forskelligt fra gang til gang. Men der vil som regel være noget godt at lave. Og vi prøver at se, om ikke vi kan ramme de forskellige på nogle færdigheder, vi mener, de kan blive endnu dygtigere til. Og måske er der noget, de er gode til i forvejen, som de bare skal gøre sig endnu bedre i. Noget skal de måske rette op på et niveau, der er for dårligt, og så gør vi det hen over en træningsperiode. Men det er klart, at dagen efter kamp, der er det typisk en dag, hvor de er lidt trætte, og de skal lige løbe godt igennem og lave noget ordentlig gymnastik, og efter det, så er der sagtens nogen, der kan træne videre og lave forskellige ting. Og det kan også sagtens være på et højt niveau og med en god kvalitet. Det er det, vi stræber efter hele tiden. Det er, at hvis vi skal lave noget, jamen, så skal det også være med en god kvalitet på.